min første bog foregik i Afghanistan, den næste i Somalia, og nu tager jeg mig en pause fra islamisme og islamistiske terrorister, og denne gang begiver vi os til Grønland, hvor jeg synes, at bogen skal udspilles, fordi det bliver et område, vi i de kommende år vil høre en masse om, af mange forskellige årsager. Primært fordi vi har klimaforandringer, isen er ved at smelte, og det betyder, at transportvejene kan nu gå om igennem det arktiske og være et alternativ til Suezkanalen, hvilket betyder, at stormagterne Kina, Rusland, USA, Canada også har et langt højere grad fokus på Arktis nu. Derfor så synes jeg, at Grønland og Arktis var et spændende område at begive sig ud i. Og bogen har mange forskellige elementer i sig. Altså det er jo vores hovedperson, helten Michael Plessner, som er hovedpersonen, hvad han også var i de to første bøger. Og denne gang, der bor han i Nuuk, hovedstaden i Grønland, fordi han har været udsat for en heftig personlig tragedie i Danmark, der gør, at han simpelthen trængte til noget luft og ligesom starte på en frisk. Samtidig så hærger årtiers værste snestorm vinter i Grønland, og et slædehold fra Sirius-patruljen meldes savnet. En af Sirius-folkene er hans bedste ven, som også er med i de to forrige bind i serien i øvrigt. Han møder samtidig en meget smuk grønlandsk kvinde ved navn Maliki, som er ekspeditionsleder. Hun er uddannet geolog. Og hun har blandt andet til job at varetage sørge for at vedligeholde en forskningsstation over på østkysten om vinteren, mens forskerne er væk derfra. Det er en forskerstation, som ligger på en ø, der hedder Klaveringø, ikke så langt fra det danske Sirius hovedkvarter på Daneborg. Da Michael Plessner hører, om hans bedste ven er omkommet formentlig, så tror han ikke på det rigtigt. Han får mulighed for at tage med Maliki til Klaveringø, til forskningsstationen, hvor hun skal tilse nogle massebalancestationer. Det er nogle systemer, nogle maskiner, som optager bevægelser og optager forskellige geologiske processer i området. En del af det materiale, som hun så tager med hjem, afslører nogle billeder, hvor man faktisk kan se, at Sirius-patruljen er ikke omkommet. De er faktisk blevet likvideret. Derfra starter så hele Michael Plessners bestræbelser på at finde ud af, hvad fanden der egentlig foregår, dels i Nuuk og dels på Klaveringø. Og det alt sammen kredser om en fremmed organisation, som, når det kommer til stykket, vil have fingrene i nogle af Grønlands yderst sjældne råstoffer. De har det der sjældne jordarter deroppe. Og der er nogle af de råstoffer, som netop på Klaveringø har en yderst høj koncentration. Og det særlige råstof, det vil jeg ikke sige her, hvad hedder, det kan bruges til udvikling af nogle helt særlige turbiner, som kan bruges til jetfly. Jeg var oppe på Grønland og i et par uger og lave interviews med stort set alle spidser i det grønlandske samfund. Jeg er så heldig, at jeg kender chefredaktøren på en af de grønlandske aviser. Og han har lavet et program til mig, hvor jeg over en periode på 10 dage, tror jeg havde 20 møder med folk over for hele det grønlandske samfund. Jeg havde været en time i Nuuk, så havde jeg møde med den tidligere formand for landsstyret, altså det, der svarede til deres statsminister, Aleqa Hammond. Og jeg havde møde med departementschef og med politimesteren og Arktisk Kommando og alle mulige institutioner og organisationer, der repræsenterer det grønlandske samfund. Derover så har jeg selvfølgelig sat mig ind i både det rent geologiske, og jeg har sat mig ind i Sirius-patruljens virke og deres kultur, om du vil. Jeg har læst en del bøger om det. Jeg er så heldig, at en del af mine kolleger fra Jægerkorpset, både tidligere og nuværende, de er Sirius-folk. Nogle af dem med 2, 4, 5, 6 års erfaring fra Sirius-patruljen. Folk, der har været chefer fra Sirius-patruljen. Og de har været yderst venlige og hjulpet mig med mange issues omkring Sirius-patruljen. Det er vigtigt at beskrive den der helt særlige kultur, der hersker i Sirius-patruljen. Det er jo en virkelig usædvanlig og bemærkelsesværdig enhed. Ganske alene enhed, men de udfører efter min mening noget af det hårdeste specialoperationsstyrke
område, man kan begive sig ud i, nemlig det arktiske. Det er faktisk noget af det hårdeste, efter min mening, at operere, måske på en jungle. Og det er jo en specialstyrke, Siriøs Patruljen. Og jo mere jeg læste om Siriøs Patruljen, jo mere respekt fik jeg for den enhed. Og det er virkelig nogle hårde nyser. De står på de der slædepatruljer i 4 måneder ad gangen. Kun 2 mand, og så med deres hunde, ikke? Bælragende mørke, igennem snestorme og dale fyldt med is og sne. Altså det er... Der er ikke nogen kuff, eller der er ikke nogen tut, man lige går over i. Der er ikke noget velfærdstelt, man lige træder ind, jeg får varme, og der er ikke kaffe på kanden. Altså det er soldaterlivet, og det er helt basic. Hvor have den af for det? Der er jo en berøringsangst for danske politikere side for at adressere problemer omkring Grønland. Fordi man er bange for at komme til at fremstå som de onde koloniherrer. Og det vil sige, at der er et fravær af debat omkring problemet med Grønland. Og det er et problem, ikke mindst for grønlænderne. Det er det sidste, de har brug for. Det er fravær af debat. Grønland har brug for at blive en aktiv partner i den debat og de problemer, som Grønland har. Og problemet er, at Grønland ønsker selvstændighed. Men Grønland er dybt afhængig af Danmark. De vil ikke kunne fungere som nation selvstændigt. Det er utopi. De har et BNP på ca. 10 milliarder kroner, hvor de 3,5 deromkring er subsidier fra Danmark. Og hvis de sagde farvel og tak til Danmark, og vi klarer alt selv, jamen, så vil de jo gå på måsen med det samme. Og det er lidt bekymrende at høre dem blive ved med at tale om selvstændighed, fordi de kan ikke klare sig selv. De er afhængige af Danmark. Og jeg synes, det er synd, at det forhold ikke, at der ikke bliver, hvad skal vi sige, gjort mere, og man ikke har en mere aktiv tilgang til det problem omkring Grønland. Af mange forskellige årsager. Først og fremmest, fordi det er et fantastisk land, og fordi de på mange områder, de grønlænder er, altså jeg kan ikke andet end respekt for de mennesker. Altså, den fangerkultur, man forhåbentlig stifter bekendtskab med, når man besøger Grønland, altså er jo helt unik og enestående. De lever jo og lever det desværre på en helt anden måde og altså for mig i hvert fald en dybt fascinerende måde. Og så kom Danmark så og de blev en del af rigsfællesskabet og i 60'erne begyndte danskerne så på et projekt, hvor man nu kan sige, der muligvis havde været en kæmpe misforståelse, begyndte så at få centraliseret grønlænderne og flytte dem ind til Nuuk og forsøge at få dem inddraget i den moderne storbysverden. Og der kan man så sidde her 50 år senere, 40 år senere og sige, at det var en kæmpe fejl. Ja, det har nok været, men det er nu engang den situation, grønlænderne står i. Og problemet er, at det er enormt tilbageskuende deroppe engang. Jeg læser, at grønlænderne skal vise 2 gange om ugen, at få dem tilsendt. Og det er enormt stillestående. Altså det er tilbageskuende, og man begynder hele tiden at kigge bagud frem for at sige, okay, nu er vi i den situation her med rigsfællesskabet og Danmark, lad os få det bedste ud af det og komme fremad. Der er utrolig meget snak og lidt handling derop. Og det er virkelig et problem. Og det synes jeg er ærgerligt, at man ikke fra den side tager mere aktiv del i og siger, hey, lad os nu få løst de problemer, lad os nu komme fremad, fordi I kan ikke løse dem alene i Grønland. Glem det. Hvor kommer din interesse for Grønland fra? Jamen, den er jo ny, og det er også det, der slog mig. Altså, da jeg tog derop, så var jeg jo fuldstændig ignorant. Altså, og jeg bebrejdede mig selv, hvorfor ved jeg ikke noget om det land her? Grønland er en del af rigsfællesskabet, det er et fantastisk land, og jeg ved simpelthen så lidt om det. Hvilket jeg desværre også tror er generelt for os danskere. Og det er simpelthen synd og skam. Vi burde til langt større del i rigsfællesskabet. Om ikke aktivt, så i hvert fald mentalt. Vi burde vide noget mere om Grønland, og vi burde adressere der noget mere, også i undervisningen, i skolerne. Jeg ved ikke, hvor meget de har i dag, men jeg tror, der er plads til forbedring. Grønland er for mig blevet en kæmpe eje-åbner, og jeg synes, det er utrolig interessant og fascinerende land. Og det gør ondt, når jeg læser, når jeg konstaterer, hvor dårligt det går derop. For det er trist, læser meget af det. Når folk har læst den nye bog, altså det naturlige spørgsmål, det er jo, er der noget i pipelinen? Er der mere? Er der flere opgaver for Plesner? Eventyr? Ja, det håber jeg, der er. Nu må vi se, om jeg ønsker at gøre noget andet ved Plesner.
Altså, han er jo en god, solid soldat, og der er ikke så meget fis med Michael Plessner. Men det er en... det er også en karakter, som er svær at ændre på. Mm. Jeg kan ikke begynde nu i fjerde bind at gøre Michael Plessner mere kompleks i forhold til, hvad det er, 1'eren, 2'eren og 3'eren. Det kunne jeg godt, men det ville være utroværdigt. Og jeg kunne godt tænke mig en figur, en karakter, en hovedkarakter, som, som selvfølgelig kan udvikle sig og har nogle andre facetter end Michael Plessner. Så det må stå hen i det uvisse indtil videre. Jeg kan godt lide Michael Plessner, men jeg kunne også godt tænke mig en figur, en hovedkarakter, som rummer lidt mere. Men vil jeg se, hvis jeg sælger 50.000 eksemplarer af Michael Plessner Dødemandsbugten, så laver jeg nok en til. Godt, og hvad det havde til sidst, så vil jeg lige sige, at hvis man kan høre sådan en brusende stønne i baggrunden, så er det simpelthen fordi Selma, hun ligger her. Præcis, det er min amerikanske kærlighed, der nu i talende stund er 14,5 år gammel og fylder 15 her til foråret. Ja. Hun ligger og snorker godt og trygt. Ja. Thomas, tak for snakken, og held og lykke med bogen. Tak.